arbejder hver især på at nærme sig ens egen personlige kerne, som er prøv at få sig selv mere med i en masse sammenhænge. Prøv at være lidt mere, prøv at undersøge, kan jeg være lidt mere ærlig med, hvem jeg er? Kan jeg bringe den ærlighed med fra det ene til det andet? Kom endnu tættere på den del af en selv, som måske er ubeskrevet, men som hele tiden viser sig frem igennem det, man siger og det, man gør, og den måde, man kontakter andre på, og den måde, man er på. Der er ligesom noget, der kommer indefra, som normalt ikke er beskrevet, men som, når man kommer mere i kontakt med det, så kan man i højere grad nyde både kontakten indad og den kontakt, man har til andre. Det er for folk, der gerne vil have et ekstra indblik i, hvordan kan jeg meditere på det, eller lave mindfulness, undersøge, hvem jeg dybest set er, mærke sin krop, eller hvad der er nord og syd indeni, for derefter at kunne vælge, om man skal drage til nord eller syd eller øst eller vest. Så begynd at nyde, at man faktisk allerede er, og at man ikke er helt så tosset, at menneskeopfindelsen er en fuldstændig fantastisk opfindelse, og at der er rigtig meget at glædes over, rigtig meget at nyde og rigtig meget at dele